de lyse lærker synger over Danmark, og lune briser vifter mod din strand, og de gyldne ærer gynger over Danmark. Så længes jeg mod dig, et lille land, og så mindes jeg det sommersind derhjemme, de solskinsbyers lunerige spil, dine bøgers røst og bøgeskovens stemme, og ved det er hos dig, jeg hører til. Når de mørke skyer luder over Danmark, og marken ligger vintersortnet hen, og de kolde storme tuder over Danmark, så længes jeg mod dig, mit land igen. Og så kender jeg jo styrken under skyen, som vinterhervet trodsigt holder stand, og ved løvbrudstid står grøn igen som byen. Så ved jeg har ro i dig, mit land. Når den store verden lytter til en tanke, et ord, en stor bedrift herhjemmefra,